varme Spanien, og I dag vil vi rigtig gerne vise jer, hvad man kan lave her I Spanien, og hvad vi laver. Så kom med på vores ferie. Nogle af de ting, vi kan lave, selvfølgelig at bade I vores dejlige, smukke, lækre, fantastiske pool. Og det vildt sjovt at bade I den. Og vi spiller dødbold og Antonius. Men nu skal vi videre til en ny ting, som man også kan lave her I Spanien. Ja. Og noget af det næste, man kan lave her I Spanien, selvfølgelig at ligge og sole sig nede ved poolen. Og det så fedt. Men nu skal vi videre til det næste. Det vi også laver, at sove. Men nu må vi nok hellere komme ud og lave noget sportigt. Her I Spanien kan man nemlig også stå på rulleskøjter. Og det rigtig sporty. Og det elsker mig og Alberte. Så det skulle I prøve. Tusind tak, fordi I alle sammen så med. Det var så det, man kunne lave her I Spanien. Og vi håber virkelig også, at Sara har det godt på Mallorca. Vi savner hende rigtig meget. Vi vil ønske, hun var her hos os. Og vi vil selvfølgelig også gerne være hos hende. Og vi håber, at I alle sammen har en rigtig god sommerferie. Vi ses. Hej. Jeg savner også jer. Her sidder jeg nede I poolen. Og her kan man lade sine små børn lege. Og der var en lille bar. Og jeg har været på dykkerkursus I dag. Jeg er deres ønske at komme sammen med jer. Og jeg glæder mig helt vildt til, at vi skal være sammen igen. Her har vi indgang til vores lejlighed. Og hvis vi går herover. Vandet. Og et bjerg og alt det der. Her har vi nogle tennisbaner, hvor vi kan spille tennis og hygge sig. Her er den rigtig god til tennis, alle dem der spiller her. Og hvis der sådan rigtig hyggeligt, der mange forskellige stier og alt sådan noget. Og her kan man også sidde og nyde skyggen, fordi hvis det bliver alt varmt under en palme. Og der masser af hyggelige græsplæner, man kan være aktiv på. Her et lækkert feriebad med masser af bobler. Lige så meget som man kan spille tennis, kan man også spille bordtennis. Og her kan man til Tour de France. Spa området, hvor man kan få massage og gå I spa-bad og alt det der. Her sidder mig og Julia slapper lidt af. Lige nu sidder jeg til morgenmad, og jeg sådan næsten færdig, og jeg har fået noget appelsinjuice. Det rigtig lækkert. Det var alt, vi kunne lave her på Mallorca. Næste stop, Barcelona. Så vi ankommet til Barcelona. I dag sidder vi nede ved stranden, og der masser af kæmpe bølger lige inden vi skal ud og shoppe. Det var alt, vi havde lavet I vores sommerferie. Håber, I har haft en mega god sommerferie alle sammen. Jeg vil videre til Langelandsfestivalen. Hej hej!